Jeg skal jo finde nogle kakelakker til mit eksperiment. Og kakelakker ligger i hunlort, så jeg tror, jeg bliver nødt til at finde en hunlort. En dejlig frisk hunlort. Hej. Ja, det var en af mine fans. Nej, en fin fuckfinger, det her der. Ja, du kan ikke lide mig? Nå, ja, okay. Det er også fint nok, ja. Hej, ja. Jeg tror snart, du finder en dejlig frisk hunlort. Der var der jo en dejlig frisk hunlort. Ja, du skal ned til. Du skal også ned til farmand. Ja. Den dufter dejligt, ja. Nå, men jeg bliver nødt til at gå hen til mit eksperiment.